Jeg fandt sådan 3 dejlige Werner Panton pendler, kuglependler på et loppemarked, men de har den helt forkert farve. Og de var også lidt slidte indeni, vil jeg sige, sådan lidt affarvet og lidt forskelligt. Så nu har jeg taget fatningen ud, og så har jeg malet dem med indvendigt med noget varmeresistent maling herover. Der egentlig er beregnet til radiator, der har jeg valgt en mat, men jeg tænker, at det vil være godt til den varmeudvikling, der må være fra pæren indeni, og måske undgå, at det bliver sådan lidt affarvet. Nu kommer vi så til næste problem. Jeg skal male ydersiden, og jeg skal helst ikke have noget maling ind i de flotte hvide indersider, jeg nu har lavet. Efter jeg havde tænkt lidt over, hvordan jeg nu sørgede for, at der ikke kom maling ind i mine kuglelamper, altså at den yderfarve, jeg giver, ikke kommer ind i den indre del af skærmen, så tænker jeg, kuglelamper og balloner, det må da hænge godt sammen. Så jeg har taget 3 balloner og pustet dem op inde i kuglen, og nu skal de males. De får en lys blå, og jeg har i øvrigt også lige monteret et stykke wire, så jeg kan hænge dem op og dreje dem rundt. Det ser sådan der ud. Jeg hænger derop og givet den en lille tape der også, ikke? Så nu hænger jeg dem lige så forsigtigt op i min malebås, og så skal vi se, om det virker. Ja, så har de her lamper været ude i malekabinen og fået en flot farve og et lag lak ovenpå. Og nu tager vi lige og ser, om det her ballonsystem det har virket efter hensigten. Så vi baller den første hernede. Bum, så er ballonen ude. Og så skal vi lige kigge ind. Og det ser jo fantastisk godt ud. Der er fuldkommen klar kant på. Og sådan skal det jo være. Så min lille idé med balloner, det var åbenbart det, der skulle til for at male kuglelamper. Så hermed sådan et lille trick til alle dem, der skal i gang med sådan nogle projekter derhjemme. Den fik lidt en gyngetur, den der. Det var pærelet, og sådan vil jeg i hvert fald lave mine kuglelamper fremadrettet. Udover det, så vil jeg godt lige, mens jeg har jer, lige gøre lidt reklame for de spray, jeg bruger. Jeg kører meget med denne her Black, hedder mærket, og det kan du få i alle mulige nuancer. Denne her, den har fået det, der hedder en Dove. Farven på den her, synes jeg er rigtig lækker, og den passer meget godt, sådan lidt babyblå, uden i virkeligheden med en masse grå i. Og fra samme, det er dem, der laver denne her også, der kører jeg så sådan en varnish, som jeg lægger ind over, når jeg vil have lidt glans i malingen, så lægger jeg det her ind over. Alt det her, det kan man købe inde på et sted, der hedder Roholt Galleri, og de er faktisk ret prisvenlige med deres ting. Så det var det. Lampeprojekt, og super godt resultat. Ballontrækket.